Hej og velkommen til elektroniktest. Denne gang skal vi kigge lidt på en firmware eller software til QNAP-serien her. Den server jeg kørte på lige nu, det er en TS569L. Og vi kører på den nyeste version her af QTS. Jeg mener, den hedder 3.0. Skal vi lige se her. Opdateringen her. 4.0. Det var mig, der havde glemt det her. 4.0 er altså den nyeste version, der er på markedet. Og der er en del, der har ændret sig, og jeg må virkelig indrømme, jeg er virkelig overrasket over, hvordan det her det kører. Det kører bare helt kanon. Det første, jeg lige vil vise, det er herude i siden. Der kan man lige trække ud her. Og så kan man simpelthen se hele... altså alt det, man nu har brug for, for at se, om det hele det kører, som det skal. Vi har harddisken her, de kører i RAID, og de... det kører som det skal her. Og vi har noget mere information omkring harddiske herovre. Heroppe der har vi så ressourcemonitoren med LAN, hvor meget run der er på det, og hvor meget run der er på RAM'en. Og jeg har 2 GB RAM i den her. Der er normalt kun 1 GB i, så det er selvfølgelig lidt anderledes her. Og så er der så CPU-forbruget. Hernede der har vi temperaturen på systemet, og hvor hurtigt blæseren den kører. Og så har vi mig, der er logget ind hernede. Udover det, så har man nogle planlagte opgaver, man kan holde øje med her, og nyheder, hvad der er sket. Om der kommer nogle nye opdateringer til QNAP her. Ganske enkelt at bruge den her side her. Når vi så lige lukker den igen, så kan I se, at jeg har en masse apps her. En anden ting, der også er rigtig lækkert her, det er, at man faktisk kan tage appsene og flytte ind i mapper her. Så hvis jeg gerne vil have, at alle de her ting her, de ligger inde i den map her, så trækker man den bare derover. Og det er rigtig nemt at have med at gøre. Og der kan man så lave det, som man vil. Og man kan også gå herind i vandmulighederne herop og ændre baggrunden, hvis man vil det. Så kan jeg sætte den her på, som er vores elektroniktest baggrund. Og så kan man lave sin NAS-server, som man fuldstændig, som man gerne vil have den herinde i. Det er jo bare en af de små ting, som der gør, at den er lidt mere personlig og lidt sjovere at have med at gøre. Man kan også ændre på, så der står en tekst under hver app her, hvad det kan og hvad det er til. Og vi har noget fanetilstand her, det er så man åbner det, så kommer det op i fuld skærm. Der kan jeg så bedre lide, det er Windows-tilstand, så man kan se, hvad der foregår bagved og flytte rundt på flere vinduer og sådan noget. Men nu starter vi lige med kontrolpanelet her. Jeg kan selvfølgelig ikke gå igennem det hele og alle apps og alle ting her. Jeg vil bare lige tage de ting, som jeg synes, der er relevant at lige gå igennem, så folk kan få en idé om, hvad det er, de går ind til her, når de går og køber en QNAP. Fordi der er jo nogen, som slet ikke kan lide det interface, som det kører på her. Hvis vi starter med systemindstillinger, så har vi generelle indstillinger her. Og der har vi selvfølgelig portnummer og tidszoner og alle de her ting. Så man kan sætte op, og man kan skifte sin log-on-skærm her også. Læreradministrationen, det giver sig selv, det der, hvor vi går ind og sætter vores RAID op. Nu er det her en, hvor der er plads til 5 harddiske i, og jeg har alle 5 i, som der kører en RAID 5 hernede, kan vi se. Så har vi RAID-administrator, det er hvis man har flere RAIDs kørende. Altså hvis du har 2 harddiske, som der kører RAID 1, og 3 harddiske, som kører noget andet RAID og et eller andet, så kan man skifte imellem dem herinde og lave om på dem, som man nu vil. Vi har vores harddisk smart, som er med på næsten alle NAS-server efterhånden, hvor vi har en oversigt over, hvordan harddisken de har det. Og hvor mange timer de har kørt og alt det her. Det er også en meget god ting at have. Så har vi noget kodet filsystem, det har vi så ikke noget af for den her. Vi har noget iSCSI target, det er så man kan lave en virtuel harddisk, som kører på din egen computer. Så det ser ud som om, at du har en helt normal harddisk på din computer, men den er i virkeligheden på din NAS-server. Rigtig smart ting. Og der kan man så sætte det op med målstyring og alle de her ting. Men det tager vi i en anden video. Så har vi netværk her, hvor man kan gå ind og sætte sin netværk op og parre de 2 netværksporte, der er i den, og sætte sin DNS op og administrere en trådløs, hvis man har trådløs dongle i. Man kan sætte IPv6 op. Der er noget tjenestebinding her. Det har jeg faktisk ikke lige rådet med endnu. Det har nok noget at gøre med netværksgrænsefladerne på, hvis man har en
en anden form for internetforbindelse. Har proxy server, og vi har en DDNS server her. Under sikkerhed, der har vi sikkerhedsniveau. Der kan man altså skifte imellem nogle ting her. Man kan sætte den til, at den skal blokere SSO og Telnet og FTP og Samba inden for et minut. Hvis du bliver forsøgt 5 gange inden for et minut, så blokerer den IP-adressen i 5 minutter. Man kan også sætte den til, at den skal gøre det altid. Vi har også noget certifikat og privatnøgler, og det har jeg ikke rodet så meget med, fordi det er ikke lige inden for mit område, så det kan jeg ikke fortælle ret meget om, men det er noget med noget SSL-certifikater og sådan noget. Det er noget, som store virksomheder kører med, som regel mener jeg. Så har vi noget hardware her, og det er bare nogle ganske almindelige indstillinger til, hvornår man gerne vil have, at den skal slukke og gå på standby og det her. Så har vi alarmsummer, og det er en bip-lyd, der kommer ind fra NAS-serveren, når den starter op, eller hvis der er fejl og alt muligt. Bare der er en eller anden, der sker på den, så biber den anden. Og så har vi noget ventilation her, så vi kan styre. Hvis blæserne står og blæser for meget, så kan man selv styre det hernede. Det er ikke så meget at sige til, det fungerer også, som det skal. Hvad har vi her? Så har vi det her EUP, som er det her strømstyrings et eller andet schema, som man kan sætte op for, at den bruger mindst mulig strøm. Så har vi Wake Online, energiudnyttelse, det er om serveren skal starte. Hvis den er blevet slukket eller mistet strømmen, så hvor den skal starte op fra igen. Og her der kan man så lave aktive planer for, hvornår den skal starte op, hvornår den skal slukke. Hvis man kun bruger den en gang om ugen til backup for eksempel, så skal den kun starte en gang om ugen. Så har vi underretninger her, som du kan køre på per e-mail, og det har jeg sat op her. Og vi har opdateringerne her. Kan vi prøve at trykke for at tjekke for opdatering her, og den skriver, at vi er på den nyeste. Man kan også gøre det manuelt, hvilket jeg faktisk blev nødt til, fordi den drillede mig lidt til at starte med. Så der valgte jeg at gøre det manuelt, og det fungerede altså fint. Jeg skal lige herop. Og så har vi backup og gendan af det opsætning, man har lavet på selve serveren, altså alle brugere og mapper og grupper og alle de her ting, og hvad man nu har sat op i de forskellige ting. Det er altså godt nok at have sådan en sikkerhedskopi, når man er færdig med at sætte den op, hvis der skulle ske noget. Så har vi, hvis der er eksterne enheder på, harddisk, USB, printer eller en UPS. Jeg har faktisk en UPS på, men den er så ikke sat til med USB endnu. Og her der har vi sådan noget systeminformation. Der er de forskellige ting, som man kan holde øje med alt, hvad der sker på serveren her. Der er også masser af information til dem, der gider. Fik jeg trykket på den samme igen. Og så har vi systemlogfilerne her. Det er heller ikke noget, der er så spændende at se på. Så har vi brugere. Jeg har kun sat en, eller har kun administratorbrugeren på, fordi det her det er ikke den server, jeg bruger til hverdag. Men der kan man altså sætte brugere op, som man vil. Man kan oprette en ny bruger her. Og man kan skrive en beskrivelse om ham, og man kan så lave brugernavn og adgangskode, man kan sende en e-mail med oplysninger og fortælle, hvad for nogle grupper de skal være i og alt det her. Ganske enkelt at sætte op. Kan oprette brugere og lave delemapper. Og det her det er så sådan en restriktion for, hvis du kun vil have en bruger, skal kunne bruge en terabyte eller en gigabyte eller et eller andet. Så kan du sætte det op her, så du ikke har en bruger, der bare kan sidde og bruge hele dit lagerplads. Så har du nogle netværkstjenester her. Vi har WinMac og NFS, og det er alle de her Samba Networks, og altså deling på lokalt netværk. Vi har en FTP-server, vi har noget Telnet og SSO, vi har noget SNMB, hvad er det for noget? Det ved jeg faktisk ikke, hvad det er. Det finder jeg nok ud af på et tidspunkt. Det kan være, det er noget e-mail-system, et eller andet. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvad det er. Og så har vi vores UPnP Discovery Service her. Og
Bonjour. Vi har netværkspapirkursen, der gør, at hvis du har slettet et eller andet på din server, som der ikke skulle have været slettet, så kan du gå herind og finde det igen. Og så har vi det her Qsync, som er noget helt nyt. Som er sådan en cloud, man kan sætte op, så man kan tilgå sin server via VPN for eksempel, eller direkte over nettet. Så kan man simpelthen bruge den vej og lave sikre forbindelser, og jeg skal give dig alt muligt. Det er en virkelig fed ting. Det kan jeg godt anbefale, at man går ind og prøver det her Qsync her. Det er rigtig smart. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det er. Den hedder MyQNAP PC her. Der kan man gå ind og logge på, så har man et program på PC'en, hvor man så kan logge direkte på, og så skaber den en VPN-forbindelse. Hvis du sidder på en anden computer uden for dit netværk, så kan du logge på der, og så har du en VPN-forbindelse der. Her der har vi så alle de her stationer, hvor man kan gå ind og se fotos og alt muligt. Der har de sådan nogle webinterfaces her, hvor man kan gå ind og se alle sine fotos, man har. Der er ikke noget at klage over her. Det fungerer også super godt, og det er en lækker ting, at man kan gøre det her, uden at skal logge på alle mulige steder. Der er mere heroppe nu. Vi har også Music Station, Multimedia Station, File Station, Download Station og Surveillance Pro. Surveillance Pro har jeg ikke haft så stor held med indtil videre, men der kan man altså køre overvågning over og styre sine overvågningskameraer. Vi har vores HD Station, som er den her del, som jeg også har lavet en video af, hvor man kan gå ind og simpelthen bruge sin NAS-server som medieserver og alt muligt, se YouTube-videoer via HDMI og sådan noget. Og gå ned og se den video også, den er også rigtig fed, den ting, der man kan styre der. Vi har administration af sikkerhedskopier, der kan man lave en hel masse forskellige sikkerhedskopier med rsync og NAS to NAS og RTTR server og alle de her ting. Og ikke andet for, hvis man har brug for det, så gå ind og sæt jer ind i det, eller så skriv i forumet, så prøver vi at lave en video, hvordan man sætter det op. Og hvis vi ikke har fundet ud af det, så, eller hvis vi ikke kan det, så finder vi ud af, hvordan vi gør det, hvis det er noget, der kan hjælpe jer. Så har vi selvfølgelig DNLA-server, som der kan køre på hjemnetværket, på et smart TV eventuelt, så kan man se sine ting den vej. Sammen med det, der hører mediebiblioteket, hvor man skal gå ind og sætte op til, hvad for nogle mapper, den skal have lov til at kigge i og alt det her. Vi har webserver, hvor man kan sætte en Joomla hjemmeside op eventuelt, eller hvad kan man mere sætte op? Der er masser, man kan sætte op også. Var det WordPress også, ja? Joomla og WordPress indtil videre har jeg installeret herpå. Og jeg har forsøgt at sætte en hjemmeside op selv her, og det har bare kørt fint. Hvad har vi mere? Så har vi noget LDAP server, det kender jeg heller ikke så meget til. Men det ser ud som om det er noget med noget domænesikkerhed, hvis man sidder på et domæne og sådan noget. Det har jeg ikke prøvet at sætte op på den. Vi har vores VPN-tjeneste, som kører over MyCloud, eller VPN-clouden. Så har man sit cloud-navn hernede. Og så logger man på direkte der, og så vælger man, hvad IP-adresse man gerne vil have. Så har vi en MySQL server. Syslog. Og vi har en antivirus på os. Fed ting. Antivirus. Det er også en god ting at have i sin server, fordi der kan jo godt komme noget gris på en gang imellem. Det er heller ikke til at vide, om der er nogen, der sidder og uploader noget via FTP, som har noget indhold, som ikke skal være der. Så har vi noget radio server. Det kender jeg heller ikke så meget til. Jeg tror, det har noget at gøre med iSCSI-delen måske. Og så har vi en TFTP server. Det er heller ikke sikker på, hvad det er, om det er noget. Det er nok et eller andet FTP server af en eller anden art. Men der er i hvert fald, altså der er virkelig mange muligheder i den server her. Så dens interface er bare fedt. Det er nemt at finde rundt i. Og man kan lave den fuldstændig, som man vil. Hvis I har nogle bestemte ting, som I godt kunne tænke jer, jeg kiggede på her i, så sig endelig til, så vil jeg meget gerne prøve at gå dem igennem. Det er bare lidt svært for mig at sidde lige nu og prikke nogle ting ud, som er sådan, der vil være relevant for jer. Fordi det er jo individuelt, hvad det er, man kan lide, og hvad det er, man går efter i de NAS-server her.
Men det her, det var i hvert fald en hurtig gennemgang af, hvordan at det hele ser ud her. Og så sig endelig til, hvis der er noget. Husk at subscribe og følg vores channel her. Vi uploader videoer i hvert fald en gang hver anden uge, og også nogle gange flere gange om ugen, alt efter hvor meget vi har hjemme til test, og hvor meget vi når at teste i løbet af ugen. Så jeg håber, I vil følge os. Tak fordi I kiggede med. Hej.